Hej, og velkommen til. Du er landet på min strikkepodcast, som hedder Merete K. Design. Og her handler det om en masse strik og inspiration og kreativ indslag, håndfarvet garn og hvad der nu ellers må være af temaer, jeg kan finde på at tale om. Jeg hedder Merete og bor i Horsens sammen med min mand og to børn og vores kat. Jeg er førtidspensioneret på grund af en udbrændthed, som følger af stress. Derfor så tilbringer jeg ret meget tid med at strikke. Og det er det, jeg kan vise jer lidt af her. Jeg har nogle noter, fordi jeg er simpelthen så dårlig til at huske alting. Jeg designer jo også lidt ind imellem, og det viser jeg jo også frem her i podcasten. Og noget af det bliver til opskrifter, så derfor er der også en smule reklame. Og jeg farver også noget garn, primært til mig selv, men også på bestilling. Så det er der selvfølgelig også lidt omtale af. Du kan finde mig på Instagram under Merete K. Design og under Ravelry under Merete K. Design. Og jeg skal også huske at sige, at på grund af, at jeg typisk har ret meget at tale om, så når jeg ikke at gennemgå alle detaljer om alle mine projekter. Så hvis der er noget, du mangler information om, som garn og pinstørrelse, hvad det kan være, modifikationer, så skriver jeg ret grundigt ned i det Ravelry's projektside. Jeg opretter projekter på alle mit strik, og skriver ned, hvad jeg har brugt af pinde og garn og så videre, så har jeg også det så, som min notesbog, jeg kan slå op i. Men det kan jo så også komme andre til glæde, fordi det er offentligt, hvis man er på Ravelry. Ja. I dag har jeg lidt forskellige færdige projekter og nogle whips. Jeg har nogle garn eller strikkeplaner. Jeg har lidt spindehalløj, jeg gerne vil vise jer. Ikke så meget. Der kommer formentlig også lidt omkring nogle private ting. Det kommer lidt an på tiden, hvor meget jeg har at snakke om det. Der er i hvert fald en ting, som påvirker mit strikkeliv ret meget lige nu. Så jeg ikke er sådan specielt kreativ. Men det tænker jeg, det kan jeg komme ind på, når jeg ligesom har vist mine ting frem, fordi så kan I hoppe fra, hvis I ikke er interesseret i at høre om mit privatliv. Ja. Yes. Skal vi så ikke bare kaste os ud i det, for der er som sagt en del. Jeg har sådan en kurv her ved siden af mig, fyldt med færdige projekter. Og så har jeg jo også lige lanceret her i forgårs, at jeg nu var blevet færdig med min opskrift på min top, som jeg viste ret hæftigt frem sidste uge. Så det kan vi lige starte med. Det er den her, som jeg kalder for Groovy Potential Top. Og grund til, at jeg så kalder den det, det er fordi, at der er så mange forskellige muligheder med striber og med sådan en, det her det er en anden version, med sådan en tofarvet patent, ribkant, og så også med hulmønstret. Og jeg talte en del om dem sidste gang, så det tænker jeg ikke, jeg vil gøre i dag. Men jeg vil lige fortælle jer, fordi at der er faktisk mest interesse for den her version her med hulmønstret, og den er jeg egentlig også selv ret begejstret for. At det her hulmønster, jeg har jo været nødt til at sige i opskriften, at jeg ikke har kunne inkludere den på grund af rettigheder. Jeg spurgte forlaget, og de var ikke lige, de sagde, det måtte jeg ikke bruge. Så i stedet for, så har jeg lavet konkrete henvisninger, sådan rigtig akademisk-agtigt, til hvad bog det er, og ISBN-nummer, og hvad side det er,
eller hvad mønster det er, og hvor, hvilket del af mønstret jeg bruger. Og jeg tænker, det er jo den her, jeg skal lige passe på, at jeg ikke vælter det hele. Det er jo den her japanske strikkemønster, jeg har mønstret fra. Og den kan i hvert fald lånes de fleste steder, så jeg tænker i hvert fald her i Danmark kan man få fat i det. Så hvis du er interesseret i det, så tænker jeg ikke, at det er noget problem at få inkorporeret det her hulmønster. Du skal selvfølgelig have bogen, men jeg fortæller i opskriften, hvorhenne man skal indsætte mønstret, og hvornår man skal, ligesom skal markere af med nogle maskemarkører, at herindenfor der skal mønstret ligge. Det du så selv skal, det er, at du skal selv strikke omgangen, og så hver gang du kommer til de her maskemarkører, så skal du lige huske at strikke den næste række af hulmønstret. Så det kan lade sig gøre, du skal selvfølgelig lige kunne lidt små ting selv. Men ellers så opfordrer jeg sådan set også til, at man kunne jo gå ud og finde sit eget hulmønster, hvis der er et eller andet, man nu selv har en bog med et hulmønster, man godt kan lide. Det skal bare være på maks 23 masker, inklusiv et par vangmasker ude i siden, som ligesom indrammer mønstret. Og som altid som en opskrift på engelsk, og det er simpelthen for at komme ud til et bredere publikum. Og jeg har ikke båndbredt i mit hoved til at lave mere end en sprogversion. Så det var sådan lige kort omkring den. Det trak virkelig tingene ud at lave opskriften. Det er simpelthen bare ikke lige i mit hoved for tiden. Og Birte P., som har Garngalleriet, hun er i gang med at teststrikke den, og er nået godt forbi ærmedeling. Og hun er meget begejstret, og synes, at opskriften er nem at følge og at forstå, og hun har faktisk ikke fundet noget særligt. Så derfor så blev jeg enig om at så røg den altså ud nu. Det skulle ske inden noget, jeg fortæller senere. Okay, så det var det. Så var jeg også i gang med sidst at fortælle om, at jeg havde farvet nogle færdige strikkeprojekter, fordi jeg nu har fået den her farveanalyse om, at der er nogle farver, som ikke duer, og nogle andre, som duer. Og den, jeg har på i dag, det er et af de her projekter, jeg har farvet over. Og den hedder jo... Den hedder Faye Sommertop, hedder den. Og den var jo en sådan en i to sekunder, så regner jeg ud af billedet her. Fordi det er jo som altid, at man lige lykkes at glemme noget. Men den var i den her bælfarve, som har lidt et rosa beige skær over sig. Og nu ser den jo altså så sådan her ud, som har lidt det her ret flotte farve, synes jeg selv. Jeg er i hvert fald tilfreds. Det, som der så kan være i det, det er, at jeg normalt ikke går i sort og gråt. Så jeg kan godt føle, at jeg ser sådan lidt kedelig ud, når jeg har det på. Men så er det jo godt, man lige kan peppe det op med et par øreringe og lidt makeup og sådan noget. Så det har vi prøvet af. Godt. Så har jeg lavet nogle gaver siden sidst, og den ene gave er en flowersleevesvest af eget design, og jeg indsætter lige en lille video her, og så kan du se den, og så fortæller jeg lige om den.
Og den er jo egentlig strikket fuldstændig som mine andre mindre versioner af den. Bare i nogle restegarner, jeg havde. Jeg havde for rigtig lang tid siden, havde jeg nogle i det her hvide, som jeg puttede ind, nogle restegarner. Hvor jeg havde strikket mange tråde sammen, og havde egentlig gået længe og tænkt, fordi jeg pillede det op, at jeg burde pille de her tråde fra hinanden, og det fik jeg så ikke gjort. Men så fandt jeg lige pludselig på, at jeg kunne putte det ind i sådan en vest, og så slap jeg for ligesom at pille trådene fra hinanden. Så det passede helt perfekt. Så det blev sådan lidt et meleret udtryk i toppen. Selve ribben var strikket af, det er jo så ikke den her, men ja, det er fordi, jeg har givet den væk. Det er derfor, jeg viser en video og viser den her. Det håber jeg lige kan bære om af. Det er lige med at huske at sige alting. Men ribben er to tråde af noget worsted weight garn. Sådan noget Peruvian Highland wool. Og det er jo sådan set fuldstændig ligegyldigt, hvad mærke det er. Bare der er de der cirka 100 meter per 50 gram. Så holder jeg de to tråde sammen for et lidt meleret udtryk. Og det samme gjorde jeg nede i den tofarvede patent. Fordi jeg løb tør for det hvide garn, jeg havde oppe i ribben her. Nu hvis man spænder, så kunne det faktisk være en idé, hvis man har lavet sådan noget artjarn, eller altså noget meget forskelligt farve garn, så kunne man bruge det op i det her bærestykke her. På samme måde, altså her har jeg faktisk lavet en meget meleret udgave, hvor jeg har lavet mig inspirere af Mette, som har Instagram-profilen Mettes Workshop, hvor at hun laver de her magic balls, hvor hun bare sådan laver en meter af en tråd, en meter af en anden tråd, så binder hun det sammen til sådan en, til nogle garnnøgler. Og her havde jeg så tre garnnøgler, som jeg strikkede sammen. To DK-tykkelser og en fingering weight-tykkelse. Og det giver så et sådan meget kraftigt meleret udtryk. Som jeg synes er ret fantastisk. Men man kunne også opnå noget lignende, hvis man har noget håndfarvet garn. Nej, håndspundet garn. Hvor at, man måske har nogle forskellige fingering weight eller DK tykkelser, man strikker sammen til samme altså tykkelsesgarn. Så det foreslog jeg jo også Birte P. der fra Garngalleriet, fordi hun havde lavet noget artjarn. Hvad skal jeg bruge det til? Det kunne da være fantastisk i sådan en hæng her. Så skal man bare lige, synes jeg, indramme det i nogle mere hvad hedder det, ensfarvede ribkanter. Så ser det jo bare fantastisk ud. Det her, det er en af mine favoritter. Og farven er jo så ikke helt min længere, men jeg skal nok, det forændrer mig ikke i at gå med den. Yes, jeg tror også, jeg har fortalt om den før. Jeg synes, den er så flot med de her ærmer, og at man kan bruge den både ud over en langærmet t-shirt, men man kan også bruge den ud over en trøje, altså sådan en lidt mindre tynd trøje, man kan bruge den ud over en overgangsjakke, en læderjakke eller noget andet. Så. Yes. Så er jeg strikket en anden gave, og det er til min far. Han skal have den i september til hans fødselsdag. Det er sådan en hue her. Og den er faktisk ment til lige den her version, at den lige skal have den her foldede ribkant hernede. Jeg så Nogle amerikanske podcaster, nogle fyre, hvor den ene af dem, han havde strikket den. Og jeg faldt simpelthen pladask på den, at det var der en, der var god at strikke som gave, fordi den er så simpel. Og så har jeg bare selv farvet noget garn. Og det garnet har ligesom sådan lidt en auberginefarve, sådan en strejf ind imellem. Det kan man godt se her, tror jeg. Og så er den jo selvfølgelig grå, og sådan mørkegrå og lysegrå. Så den var ikke svær at strikke. Det er bare forskellige ribmønstre,
Og det er først helt heroppe i kronen her omkring. Altså man strikker det ned fra op. Det er helt oppe i kronen først, at man begynder at lave nogle indtagninger. Så i virkeligheden så er det jo bare rundstrik i rigtig lang tid. Og den er strikket på ret små pinde, så den bliver også meget sådan tæt i det. Jeg kan se, det er samlingen af ribben, I lige fik lov at se. Så har jeg så valgt at lave en sådan italiensk opslag med den her meget flotte rundede kant. Det kan jeg godt lide. Så den bliver givet væk, og så er ideen også lidt det, fordi min far fylder 80 år, at jeg vil give den sammen med det her Steven West-sjal, jeg strikkede i efteråret, som, hvor den også bruger en af de her farver i sjalet, at så havde han ligesom et sæt. Men jeg er ikke helt sikker på, at han er til sjaler, så jeg har ikke 100% besluttet mig nu, om han får det som et sæt, eller han bare får huen. Altså uanset hvad, så tænker jeg, at han bliver meget glad for den her hue her. Den kan da ikke skræmme nogen, hverken i farve eller udseende. Så. Og den hedder Hatch. Lige her. Og den kan strikkes både uden dobbeltrib og med den der. Eller ikke dobbeltrib. Hvad hedder det? Sådan en dobbeltkant hernede i bunden. Ja. Og den hedder Hatch. Yes. Så strikker jeg en anden gave. Og det er til en navngivningsfest, så Louise, hvis du kigger med her, så skal du lige lukke øjnene og ørerne de næste 5 minutter. Yes. Jeg har simpelthen strikket sådan en lille sjov fætter her. Og det er jo en skildpadde vest til et lille barn. Så hvis man kravle rundt der på ryggen, eller på kravle rundt på gulvet, ikke? Så kan man jo forestille sig, at sådan en lille barn kommer næsten til at ligne en lille skildpadde. Og den synes jeg, der er blevet simpelthen så fin. Det er mine piger, som har hjulpet med at bestemme farven. Den er sådan lidt mere gulig grøn, end den lige kommer frem på skærmen. Og det er noget relativt tyk garn fra hjertegarn. Lige gøre sådan her, så kan man lidt bedre fornemme det. Opskriften, den er fra den her bog, der hedder Red Rescue in Dangers by Design. Så det er sådan nogle dyr, som man, der var nogle danskere, primært tror jeg det var, nogle danske designer, som ville lave den her bog for at samle ind, hedder det, til truede dyrearter. Og det her, det var så et af designsene. Og bogen. Jeg har lånt bogen, og den er også afleveret igen, så jeg kan ikke lige vise den. Men den hedder Shield of Love. Og på engelsk. Og ja. Jeg vil sige, jeg fandt der ud af at strikke den, men jeg synes, der var nogle ting i opskriften, der var svære at forstå. Den sluttede meget brat, uden noget om, hvordan. Altså man havde strikket først den her og skildpadderyg udefra ind, og så bagefter skulle man strikke det her forstykke nedefra op, og så stod der, at man skulle ligesom montere den her kant heroppe i halsen, og så sluttede opskriften. Og så sad man sådan lidt, jeg skal vel også montere de her to ting sammen, det bliver lidt mærkeligt. Så jeg har bare tænkt, om jeg syvser mig bare sammen til, hvordan den skal monteres. Jeg tænkte, der skulle være sådan en kant herude, for det var der heroppe. Og så tænkte jeg, den skal nok monteres fra det her hjørne til det her hjørne, bare fra den anden side. Fisk. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det ser da okay ud. Så må vi se, om den er så anvendelig, fordi garnet er jo meget tykt, og det kan da godt være, at det ikke er det bedste til børnestrik. Nu må vi se. Men jeg er sød af den da i hvert fald. Så lægger vi den der væk. Så er jeg blevet færdig med en ravnukulus. Den jeg fortalte, jeg havde farvet garn til. Og den kom til at se sådan her ud. Og jeg skal lige have det over.
prøver lige at skrue lidt op for lyset. Kan vi også bedre se farven. Jeg blænder mig selv, det er derfor, jeg lige skruer lidt ned igen her. Så den er der blevet okay. Altså, den er nok lige blevet en anelse for lang til min smag. Men ellers så synes jeg, at den er blevet god, og jeg har også brugt den en del. Garnet var jo noget, jeg selv havde farvet i den her meget tykke Merino DK. Jeg sad og strikkede på den til et strikkearrangement og fik straks en bestilling på det samme garn til den samme trøje, fordi at der også var en anden, der forelskede sig i det, ligesom jeg havde gjort. Så det var meget cool. Så hun sidder nok også og strikker på den nu. Så siger der er det her med det garn her, at det bliver voldsomt levende, når det bliver vasket. Altså, så kommer den jo til at se nærmest ud, som om den er vokset 5 størrelser. Så derfor så, da jeg tog den ud af vasken, så var det sådan noget med, altså jeg vasker det i vaskemaskinen på et uldprogram, helt almindeligt uldprogram, og så og det med centrifugering og det hele. Og så når det er færdigt, så tager jeg garnet forsigtigt ud sådan her og lægger det ud på sådan en blokkerplade, som jeg lægger det som regel på et tørrestativ, for det er der vi har plads til det. Og så sådan begynder sådan stille og roligt at folde det ud. Og så gør jeg det, at jeg lægger det sådan meget krøllet sammen, sådan så at garnet i tørreprocessen har mulighed for at altså få plads til at trække sig sammen. Og det kan det altså, det ser ud som om, at den er vokset altså noget med 20% i størrelse. Men når man så lægger det på den måde, så trækker det sig sammen. Helt fint og bliver den samme størrelse, som den er strikket. Så mit ærme, hvis du skal sammenligne, det var nok helt herude her, da jeg fik det ud af vaskemaskinen, og det kan altså godt skræmme nogen selv mig. Men jeg ved også godt, når jeg farver garn, så typisk når man hænger det op til tørre, så er det også meget længere, altså fra hvor det hænger sig ned. End når det er tørret op. Altså det, man kan simpelthen se, hvordan det sådan trækker sig op af efterhånden, som det tørrer. Så derfor så vidste jeg, at det ville også ske med den her. Men det er måske meget godt at vide, fordi der er nogen, der lige sådan, hvis de får det her i hænderne, det garn her, så kunne det måske godt lige give noget utryghed, når man så får det ud af vaskemaskinen. Yes. Jo, den. Så er jeg også blevet færdig med, hvad hedder den her, Cable Trellis Shawl, og det er jo af Stephen West. Og jeg mener, jeg var gået i gang med det sidst. Jeg havde noget af det her latwool fra Barkillerik, som jeg har prøvet at putte i noget andet strik, men jeg kunne ikke lide farven og altså sådan i den kombination. Og farven, altså garnet havde også nogle meget lange farveforløb. Så derfor så fandt jeg på, at så ville jeg hellere prøve at putte det ind i sådan et sjal, hvor at der kommer flere og flere masker på pindene, og sådan se, hvordan farverne, de også, altså stribforløbene bliver smallere, fordi at der kommer flere og flere masker på pindene. Den lyserød er bare en kaunigarn, som jeg havde fundet i noget genbrug. Og det her, det er jo så det her vævestrik. Jeg fortalte også om det sidste gang. Det ser ret vildt ud, synes jeg. Altså når man ser det sådan, så ser det helt vildt ud med de her streger. Så det har virkelig en kæmpe effekt, at man laver det her vævestrik. Det synes jeg er ret sjovt. Jeg synes, det blev meget godt. Men jeg har ikke brugt det endnu. Der er sådan lidt, har sådan en lidt kras-agtig fornemmelse. Det er vist sådan mere noget, man skal gå med til vinter. Jeg har strikket det en lille smule længere ned i borden. Jeg tror, at mønsteret stoppede her, den der, så vi kan lige huske. Men der var jeg endelig nået til den her lilla farve, jeg sådan havde glædet mig til at se. Så jeg tænkte, jeg kan godt finde ud af at bare fortsætte dernede af lidt endnu. Så det gjorde jeg.
Så det er lige blevet en lille smule større, end der stod i opskriften. Men altså, jeg vil så sige, lige det her sjal er ikke det største af Steven West. Han kan godt finde på at lave noget, der er noget større. Så fra spids til spids, der går den sådan her, sådan halvvejs. Så den har en fin størrelse, synes jeg. Yes, det sidste færdige projekt. Det er den her Stratified, som jeg fortalte om også, jeg var i gang med sidst, jeg skulle strikke til min datter. Den ser sådan her ud. Stribemønstrene her, hvordan de passer med ærmerne. Og at ærmebriben her, den er i den der lidt sarte rosefarve, og bundriben her, den er i den hvidcremede farve. Der er sådan lige en anelse forskel på dem. Man kan se der. Og riben øverst er i den rustrøde. Jeg har lavet en del modifikationer på hendes, fordi hun prøvede min og syntes, den havde for smalle arme, men kunne egentlig godt lide kropsbredden. Så jeg valgte at gå op i størrelse, og da jeg så skulle ligesom fordele masker til ærmer og krop, så lagde jeg flere masker ind på ærmerne. Sådan så at kroppen ville ende med nogenlunde have samme maskeantal som min, men at der så selvfølgelig var kommet flere masker ud på ærmerne. Så derfor så ærmerne er lidt tykkere end i den oprindelige. Og så skete der så også det, da jeg skulle strikke ærmerne, at jeg på en eller anden måde mirakuløst viste, jeg ved ikke hvad man skal sige, det havde kommet til at bruge en pin et halvt nummer større end på kroppen. Så, men det kan man heldigvis ikke se overhovedet. Men det gør jo så også lige, at ærmerne får en lille smule større, at bliver en lille smule større. Så er der også noget omkring, hvor langt jeg strikkede. Jeg strikkede kroppen. Den slutter på en lidt anden måde, end jeg har valgt den. Jeg tror, den stoppede med en smallere strib der, så jeg endte med og lave lidt om i de sidste striber her. Og ærmerne har også strikket en lille smule længere, end der stod i opskriften, fordi hun gerne ville have sig nogle ærmer, der gik altså ned over herned til knoerne. Så den er, har hun fået. Jeg tror nok, hun er glad for den, men det er jo sådan en, der er alt for varm at gå med lige nu. Yes, det var de færdige projekter. Jeg tror lige, jeg skubber dem lidt væk her, så det kan bedre være her. Så har jeg også gang i noget. Ja, jeg skal lige rende igen. Her i sommerferien har jeg været lidt rundt og besøgt nogle forskellige garnbutikker. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men hvis jeg kommer i en by, jeg ikke har været før, så skal jeg altså lige se, om der ikke er en garnbutik, og så skal jeg helst også lige ind og besøge den, fordi hvis jeg først ved, der er en, så går jeg da helt amok, hvis jeg ikke får lov at komme ind og kigge. Og vi var så i Middelfart. Min datter og mand skulle op og gå bridgewalking. Og den yngste og jeg, vi skulle ikke med, så vi gik ind og fik en is i Middelfart, og der er der jo en garnbutik derinde, som hedder Knit Sisters, tror jeg den hedder. Ja. Og de havde så et model strikket op, der hedder Euphora af Popknits. Jeg kan lige vise jer en model. Hvis jeg ellers lige kan hurtigt finde det. Men den forelskede mig altså ret meget i den her top her.
Nu har den i sådan en, den har, den hang i sådan en hindbærpink farve, så slet ikke så meleret som den her, hun har på her. Og den synes jeg bare var mega flot. Men det var jo ikke lige noget, jeg havde planer for at strikke, og derfor så, det kunne, den jeg så, den kunne faktisk godt ligne lidt den her, der er undervejs. Men selve mønstret synes jeg var ret flot med det her hulmønster. Hvor I kan se den. Så den vil jeg gerne lave, og så gik jeg lidt på nettet og kiggede, hvad kunne man få af garn. Jeg kunne ikke rigtig slippe den, nu kan I lige se, hvad det er. Har jeg, kan I se den indtil videre i hvert fald, mens jeg lige ævle bævler om garn, fordi at det var sådan et eller andet med noget pure silk, der blev anbefalet. Og jeg fandt også noget hos sysleriet, jeg blev helt forelsket i, men altså, jeg synes ikke, jeg havde lyst til at bruge så mange penge på det. Så efter nogle uger, så ender jeg faktisk med at være en anden strikkebutik, hvor at de har noget garn, jeg tænker, det kunne være perfekt til. Nu kan I se. Altså, der er en lang historie til den her, fordi at det endte med at være det her garn, jeg købte, fordi at jeg havde set en podcaster, der hedder Knitting Traditions. Hun er norsk, hedder Olga, taler engelsk. Super sød. Hun taler meget varmt om sådan de her bambusblandinger. Så jeg tænkte, det vil jeg gerne prøve, og så fandt jeg den her. Og tænkte, den passer sådan lige i sådan noget fingering, for den er jo 180 meter på 50 gram, så det, og den så også rimelig tynd ud. Så den vil jeg have. Den er sådan helt hvid. Da jeg så laver strikkeprøven, så passer det overhovedet ikke. Og så kigger jeg på labelen igen, og så står der 130 meter på 50 gram. Og ydermere står der, at det er... Altså, det står godt nok, at den har sådan en... et garnnøgle, hvor der står light på, så jeg tror, det var det, jeg ligesom blev snydt lidt af. Men det betyder sådan lidt sport-DK-tykkelseagtigt. Og jeg kunne jo heller ikke få strikkefastheden til at passe overhovedet, fordi det sådan bliver sådan tykkere i det, når man strikker det op. Så det endte med, at jeg måtte skrive opskriften om. Så jeg har slået meget færre masker op. Og hulmønstret er jo også større. Men nu prøver jeg den på i går aftes. Jeg fik monteret de sidste i-cut-kanter, og den passer fuldstændig perfekt. Så jeg har regnet rigtigt. Yay! Så nu skal jeg bare strikke videre. Så er der bare det issue, at... Hvis vi lige kigger herover, det her stykke her under ærmegabet og ned til. Det er brugt et nøgle garn. Og jeg har knap to tilbage. Jeg har nok halvanden tilbage, så det bliver da ikke den længste. Men jeg var også meget opsat på, nu havde jeg købt det garn, så skulle jeg dele med også få det til at fungere. Så det kommer det til. altså det er en meget fin opskrift, der altså designet er super lækkert. Og jeg har heller ikke lige prøvet det her mønster her først, som er et vævemønster. Der er super sødt, men der er også del i opskriften, hvor at jeg har lidt svært ved at forstå det. Jeg ved ikke, altså, det er den måde, det er skrevet på, som jeg har også en anden af hendes opskrifter. Det er den måde, hun skriver tingene på. Jeg tænker, der er nogen, de forstår det fint. Altså, i mit hoved, der har jeg så lidt udfordringer. Men jeg fik da sove på den udfordring, der var her, hvor jeg ikke forstod det, og så forstod jeg det næste dag. Det er sådan et eller andet med, at da man skulle lave de her i-cut-kanter, dem laver man til sidst, så stod der, at man skulle tage den korte ende af garnet, og så skulle man samle masker op, og så skulle man flytte alle maskerne over på den anden side af pinden, og så skulle man begynde i-cut'en. Den korte side af garnet. Jeg tror, det jeg så besluttede mig for, det var, hvis det her det var garnnøglet, ikke, så trækker jeg det ud, som jeg regnede med, at jeg skulle bruge til at strikke masker op, sådan så jeg startede herude og strikke den der vej hen.
Og så når jeg trak pinden over den modsatte side, så kunne jeg ligesom fortsætte fra garnnøglet. Det var det, jeg sådan ligesom... Men den teknik har jeg altså godt nok aldrig set før. Men det var sådan set meget smart, tænker jeg, fundet på. Den skulle bare måske lige have vist et billede, eller forklaret det bedre, eller et eller andet. Men jeg forstod det så. Så hvis I kaster jer ud i det, så tror jeg, det er det, det betyder. Ja. Det er jo ikke fordi, at man har meget behov for sommertøj mere. Det er jo ligesom om, at vores sommer er færdig. Men jeg er glad for at strikke på den. Så jeg tænker, at den bliver snart færdig. Så har jeg også strikket lidt på den her, der hedder Quinn. Jeg skal lige finde den. Jeg tror nok, jeg har fortalt om den, at jeg vil begynde på den. Den er her. Det er jo sådan en lidt halvlang model. Altså, den er jo simpelthen super fin på hende, og jeg tænker lidt, altså, at jeg måske har, jeg har valgt noget garn, der er for varmt til, at det kan blive til sådan en sommerversion. Prøv at se her, hvordan den ser ud. Jeg bruger det her Hedgehog Tweed garn. Jeg har ændret halskanten til at være en I-cord. Jeg pillede den op faktisk, fordi jeg synes, den rullede for meget rundt, men det synes jeg stadigvæk, den gør. Så jeg håber lidt, når den bliver vasket, at den sådan ligger sig lidt pænere, eller jeg kan sådan damplokke den på plads. Jeg synes, det er meget sjovt med den der lidt neonkant i hvert fald. Og det her tweed garn, det er altså sjovt. Fordi det ligger sig på en anden måde, end hvis det var sådan noget... hvad hedder sådan noget garn, hvor der også er sådan noget, nogle dutter i. Altså, jeg ved ikke, det er fordi, man, når man strikker hen af, ikke, så kommer der jo ligesom sådan noget, så kommer der sådan nogle garnrester op. Og garnet er også genbrugsgarn, lige fra den blå tråd her, som er noget genbrugsgarn. Noget bomulds jeans, et eller andet. Og så de der små dutter, det er faktisk noget med Madeleine Touch garnrester, som lige er blevet kartet på en eller anden måde, så det er flået stykker. Og så er det spundet med ind, så det er ikke sådan 100% spundet godt ind i garnet. Men det, der er lidt sjovt ved det, det er, når man så kommer til de der dutter der. Jeg skal lige se, om jeg kan finde en. For eksempel her. Kan I se det? At det, så tænker man, hvad har det været, hvad har det været for noget garn? Der har også været noget med noget glimmer i. Så bliver man sådan lidt, nej, hvor spændende og sådan. Nå, der er ikke lige en, der er god her. Der er en her. Så ligger næsten løst noget af det. Men jeg har jo nået, hvad jeg nåede ned. Godt stykke ned på maven. Den er faktisk den længde, som jeg normalt vil strikke det i, hvis det skulle være sådan en lidt kropt udgave. Så jeg kan ikke lige finde ud af, om jeg stopper her, eller hvad jeg gør, i stedet for at lave den der ekstra længde. Den er jeg ikke sådan helt vildt glad for. Så fordi den lige pludselig blev så varm, når jeg prøvede den på, så tænkte jeg, gad om den skulle have nogle ærmer. Så det er derfor, at der lige foregår noget her. At jeg prøver at lave det samme mønster, som der er her indimellem. Bare ude på ærmerne. Og så jeg er i gang med at prøve at finde ud af, at jeg kunne tage lidt ind i det. Sådan så ærmerne, de bliver smallere og smallere dernede af. Altså det er et forsøg lige nu. Jeg har regnet ud, at jeg nok har... At garnet, der går nok et halvt nøgle garn. Eller et halvt fed garn til et arme. Det var sådan lige, hvad jeg regnede ud, sådan grammæssigt. Så det er det, jeg lige forsøger mig med, om det kan lade sig gøre. Så lige nu har jeg to nøgler tilknyttet, fordi jeg både har på kroppen og også på ærmet. Så der er sådan lidt garn roderi. Jeg skal lige se ryggen.
Altså farven er jo den her lidt underlige denimblå, duschede blå, er måske ikke lige min farve, men der sker et eller andet, når der alle de der spækkes kommer på. Eller hvad man skal kalde dem, du der kommer på. Så ja. Det bliver spændende at se, hvordan det ender. De skal lige se den her lille skål her, som jeg har. Den er lavet af en her i Jylland, der laver sådan nogle læder ting. Det hedder Ankerstjerne, og jeg fandt det på sådan en designmarked. En meget enkel skål. Der kunne lige være sådan et fedt garn i, lidt ligesom de der jernkoses. Og den har jeg bare været så glad for. Han har en profil på Instagram, sagde jeg det. Så der kan man gå ind og kigge. De er jo ikke sådan super billige. Jeg tror, den her den kostede 250 kroner. Men det, der er så fedt ved den, det er, at hvis jeg tager den med mig og putter den ned i en taske, så bliver garnet ikke ligesom rodet rundt sammen med de andre ting nede i tasken. Og når jeg så vil strikke, så kan jeg bare smide den op på et bord eller ved siden af mig på en bænk eller et eller andet. Og så står den fint, vælter ikke rundt, og jeg kan bare trække snoren fint op af i midten der, ikke? Den vil jeg bare lige vise jer. Jeg har i hvert fald ønsket mig nogle flere fødselsdagsgave, for jeg synes simpelthen, de er geniale. Og det er så den mindste af størrelserne, den her. Jeg fik også en mellemstørrelse. Den er her. Den så ser sådan her ud. Så den har jeg faktisk haft brugt til at have tre fed i. Eller man kan også have to fed i, hvis nu man striber. Så kunne jeg bare dreje den. Hver gang jeg ligesom skulle skifte til den anden farve, mens den lå i sofaen. Den har altså også bare været genial. Men den er ikke lige så anvendelig til for eksempel at have sådan nogle nøgler her, som man trækker udefra, fordi så ligger de og rasler rundt, og så fordi at det her, det er jo læder, så det, der er lidt modstand indeni, og så lige ud, så er det garnet hoppet ud af skålen alligevel. Men til fedene, hvor man trækker trådene op i midten. Genial. Den sidste work in process, jeg er i gang med, det er mit Texture Time shawl. Og det har undergået noget af en forandring, tror jeg, siden sidst jeg viste det, fordi... Ja, det kan jeg faktisk ikke huske. Men jeg pillede i hvert fald hele det første sektion op, fordi den der orange... alpaka, brust alpaka, der puttede i, synes jeg ikke fungerede, når nu, at jeg havde fået den der farveanalyse. Så nu ser det sådan her ud. Og den blå brust alpaka, det endte så med at være en suri alpaka fra King Fiber, som jeg overfarvede. Så den var sådan lidt mere lyseblå i det. Som jeg overfarvede til den her turkis, og det gjorde jeg blandt andet, fordi der i den ene af farverne, jeg skal bruge, er nogle turkise momenter i. Det er der også på en af de andre. Den her. Og der er også nogle turkise, så der er ligesom nogle turkise streg omkring, og så tænker jeg, så kunne det passe godt med den der turkise farve. Jeg ved ikke rigtig, om jeg fortryder, om den heller skulle have været den der lilla et, som der også er nogle steder her. Så det her for eksempel. Er der så nogle lilla? Men nu gider jeg altså ikke lave det om. Det var så også meningen, at jeg skulle have brugt de her to farver til sektion 3, som er den her. Men jeg synes, det kom til at ligne middagssektionen for meget. På grund af det mørke garn her, og det mørke garn er jeg ret vild med, så det vil jeg gerne prøve at se, hvordan det så ud i den fjerde sektion, hvor der ikke er striber, hvor man bare kun bruger det her garn. Så det er de her to, jeg har brugt sammen. Det er så resterne, man kan se her. Så det ser sådan her ud. Altså, jeg er ikke...
Jeg er ikke sådan 100% tilfreds, men jeg kører videre. Nu er jeg så nået så langt. Så det er lige nu, er det lidt pakket lidt væk, fordi at nu blev jeg færdig med sektion 3, og så tænkte jeg, nu skal jeg også lave noget andet. Så lige nu er den lige pakket lidt væk. Godt. Det er det, jeg har gang i lige nu. Og jeg er faktisk ved at prøve at se, om jeg ikke kan få lukket en masse projekter, fordi jeg gerne vil starte en masse nyt op. Ja. Det kan vi jo så gå videre til nu. Jeg vil gerne tage og drikke. Lige se, om jeg kan nå det. Jeg har længe lovet min kære husbund, at jeg ville strikke ham en meget, meget tyk, autentisk uldtrøje. Og vi har været i Ofej og Co. Og finde noget Allafors Loki garn til ham. Og det blev han valgt den her. Sådan, den er sådan meget mørk brun over i det lidt sorte. Men ikke sort. Den er stadigvæk brun. Og så går jagten jo efter en opskrift, og der har jeg godt nok været ud over det hele. Jeg kan simpelthen ikke huske, om jeg sidste gang viste jer, at jeg havde fundet den her. Den fik jeg op ved Ofej & Co., eller købte den, rettere sagt. Fordi det var lavet Allafors Loki, og den så fin ud. Jeg ville så lave højere ribhals, og så havde han også selv set på en med nogle snoninger. Så jeg tænkte, dem kunne jeg jo så indarbejde i det her, i forpanel her. Så finder jeg ud af, at den er nede fra op. Og jeg kan jo godt vende en opskrift, det er jo ikke noget problem. Men det kan jeg så ikke alligevel. Det kunne jeg slet ikke i mit hoved håndtere, at jeg skulle til at vende en opskrift nu. Så og det giver jo ikke nogen mening, for hvis man ser på den der hvide top der, hvor jeg har ændret så meget i det, for at få den til at passe, så kunne jeg vel også det her. Det der bare så også er lidt sjovt, det er, at der er lavet udtagninger her og her. Sådan lidt raglandagtige udtagninger, som man jo normalt ligger her i armhulen. Så der var jo også sådan et eller andet aspekt i, at noget anderledes, der kunne være sjovt at strikke. Men det jeg tænkte, jeg kan bruge den her opskrift til, det er ligesom at have en idé om, hvor mange masker jeg skal bruge til hals og så videre. Og strikke fasthed, fordi den jo netop er beregnet til en Allafors Loki sweater. Og manden er jo heller ikke uden meninger, kan vi vist godt sige. Så indimellem er det lidt svært, men lige nu har han altså bare givet mig frie hænder. Så fandt jeg jo så en anden oppefra ned opskrift. Den her, den synes jeg bare er rigtig fin, fordi der kan man se, at den har sadelskulderkonstruktion. Altså det her, hvor at det bygger sig ud som et bredt panel her over skulderen, og så har den sådan et ret fint snit hernede, som minder sådan lidt om contiguous. Og den strikker op fra ned uden sammensyning eller noget. Det jeg så vil lave, det vil jeg vil stadigvæk lave en høj ribhals, og så uden den der lukning i midten. Så vi kan tage, hvad den her opskrift hedder. Det står her. Den hedder Northern Sweater Man. Northern Sweater Man. Af Pickles i Norge, hvis I kender dem. Sådan en anden billede af halsen her.
det jeg så ikke kunne gennemskue der på opskriftssiden, det var, om der var forhøjet nakke, og det skal der bare være. Så jeg hentede opskriften ned, og de har lavet forhøjet nakke, men den ligger helt op i opslagskanten. Man kan næsten lige se, at den drejer lidt her, og er lidt længere i det der stykke end her. Så hvordan får man lige... Det duer jo ikke, hvis jeg skal lave en høj hals. Så skal jeg flytte den der, de der venderækker ned. Men de skal ikke ligge her, fordi så laver de der ribrækker, eller kolonner, så laver de knæk, hvis man begynder at lave vendepinde midt ind i dem. Så jeg er ude i at udtænke at flytte vendepindene herned, og så lave dem her. Og så en omme på den modsatte side, på den anden side af den der sadelskulder. Så den skal jeg have slået op til. Og begyndt på, sådan så jeg har en idé om, om det kan lade sig gøre. Det skal jeg snart. Så det er i hvert fald en, som er tæt på at blive slået op til. I Ofej & Co. kom jeg også til at købe det her garn her. Som har den her helt fantastiske blålilla nuance. Den, altså jeg vil sige, lige nu, så alt, der har med sådan lidt blå med sådan en lille undertone, er fuldstændig ekset over. Den her var helt, den helt perfekte, smukke nuance. Så den blev jeg jo nødt til at købe. Og hvad skal man så lige lave i den? Jamen, jeg har egentlig lidt nogle planer her. Fordi jeg har jo den her hedehild, som alle mulige andre også har. Og der er der en sweater, der hedder Siri. Hvorfor er det lige sådan et dårligt billede på den der? Jeg skal lige prøve at finde en anden billede. En Siri sweater, den har de i to forskellige tykkelser. Ved du hvad, jeg starter lige et andet sted. Fordi jeg starter lige med den her, som jeg vist nok har vist før. Som hedder Buttercup. Ja, jeg tror den er Især, der har lavet den. Som jeg har fra en bog, jeg har lånt på biblioteket. Og den bog ved jeg ikke lige, hvad er for en lige nu. Men modellen hedder Buttercup, og man kan godt finde den inde på Ravelry. Den her, det er, den er strikket i stykker, så vidt jeg kunne se. Altså, man strikker et forstykke, bagstykke og ærmer, og så syr man det sammen. Og kroppen er strikket nedefra og op, vist også. Det er jeg ikke så glad for. Men jeg kunne måske så, og det var så lidt derfor, jeg strider med den der flagma hedehildebogen, tage den her opskrift, der hedder Siri, og så bruge... altså opskriften til at vide antal masker og så videre, og hvor man skal lægge udtagninger, men så simpelthen indbygge det her mønster i stedet for. Så snoningsmønstret der fra midten, sæt den over på her. Og det der, jeg tror det er sådan et blackberry stitch, den der går ned ad siden der. Den der står der, jeg tror det er sådan en blackberry stitch. Den kunne man også indarbejde, måske idéer, eller det ved jeg ikke. Altså jeg tænker i hvert fald, lige nu ligger de to opskrifter her sammen med det formål, at jeg vil prøve at finde ud af, om jeg kan strikke den der, men bruge nogle af mønstrene herfra. Sådan, så den egentlig kommer til at se lidt ud som den her, men ja, lige forstår, hvad jeg mener. Men det er altså lidt en, jeg tænker lidt, det er en kompliceret moster, så det er sådan en, jeg kommer til at gå i gang med en gang hen over efteråret eller vinteren. Jeg skal i hvert fald lave mandens trøje først. Det er planen. Så har jeg også længe snakket om, at jeg gerne vil strikke den der sweater, der hedder Peggy.
også fra Hederhildbogen. Lige sådan der. Der var det jo godt, man havde de her lyserøde laps her. Jeg skriver sådan, så jeg kan nemt finde dem, og så skriver jeg, hvad strikkefasthed og sådan noget er, og garnalternativer og så videre, sådan så jeg kunne nemmere slå op i den og finde noget, jeg kan bruge sammen med den. Men den her sweater drømmer jeg altså stadigvæk om. Og sidst jeg pottede, der havde jeg en idé om, at jeg gerne ville farve sådan en mintgrøn farve. I behøver ikke kigge på, at det står fint ud. Det er bare farven, vi kigger på her. Og så havde jeg købt noget effektgarn. Og så tænkte jeg, jeg hopper lige ud af billedet. Jeg skal nok komme tilbage. Sådan noget effektgarn her. Som jeg havde set flere gange, blev strikket op, som jeg synes så ret fantastisk ud. Og så lavede jeg en strikkeprøve. Og det blev jeg altså ikke helt begejstret for. Jeg synes garnet er for tyndt til at blive brugt med effektgarnet. Det fortjener en lidt tykkere garnkvalitet. Så derfor så er den her lige kommet lidt i tænkeboks. Jeg har ikke lige noget andet forslag til det her effektgarn. Jo, altså jeg kunne måske godt stadigvæk tænke mig den mintgrønne, eller hvad man skal kalde den. Men så er vi ude i, at jeg finder eller farver selv noget tykkere garn. Og så skal jeg også lige finde det projekt, det så i givet fald skal være. Lige nu er den sådan lige sat lidt på hold. Så havde jeg jo ligesom fået den der Peggy sweater. Altså det garn, jeg havde tænkt mig, det gik jo så lidt i vasken for mig. Men så kom jeg på et tidspunkt til at tænke på, at da jeg fik lavet den der farveanalyse, der laver hun sådan en test på mig med altså med smykkefarver. Altså sådan nogle stof med, der var guldfarvet og sølvfarvet, og så sådan en grå metalfarve. Var der også en bronze? Det kan jeg ikke huske. Men der var også sådan en sølvfarve, som nærmest var sådan helt ishvid sølvfarvet. Som hun sagde, det var helt fantastisk til mig. Og det, den her farve har ligesom gået og summet i mit hoved længe. Og så jeg så, at inde på Yarn Living, der havde de det her drops. Den ser nærmest lidt lilla ud på skærmen, men den er altså mere blå. Meget lys i farven. Jeg tænkte, den vil jeg gerne lave, men så for ligesom at få det der sølvagtige blålige udtryk, så var jeg nødt til at have noget hvidt. Og så havde jeg lidt tænkt om noget af ligesom den her hvide, helt helt hvide, fordi jeg må ikke bruge cremefarvet, siger hun, at så kunne jeg bruge den sammen med. Men den her hele hvide farve, den kan man kun få som noget bomuld bambus. Man kan ikke få det som uld. Det findes simpelthen ikke. Ellers så har jeg ikke fundet det. Man kan få noget, der er kit farvet og noget, der er afbleget. Men det er stadigvæk ikke hvidt. Så var gode råd dyre. Og jeg har simpelthen googlet og søgt og alt muligt. Og til sidst så faldt jeg over den her, som er, den er kitfarvet og babydel uld. Og til sammenligning, så en ufarvet uld kunne se sådan der ud. Så den er mere kold i farven, men ikke helt hvid.
Men det besluttede jeg mig for, at det var dem, vi skulle bruge. Også strikkefastheden så ud til at kunne være god for den her. Selvom der kun er... Var det 170 meter? 165 meter i sådan en her. Det vil jo i min verden gå over i noget sport. Så står der, at strikkefastheden er med under, omkring 28-32 masker på pind 2,5-3. Det er det, der også er lidt med den opskrift. Man skal bruge noget ret tyndt garn, uldgarn, hvis man skal også strikke det sammen med en mohair for at fange den der strikkefasthed. Så det er også det, som jeg har bøvlet ret meget med. Men de to der satser jeg på, at de kan bruges, og dem vil jeg lave strikke på en dag, og så det er drømmestrik, så det basker det her. Så den skal jeg i gang med. Så tror jeg fortalte sidste gang om, at jeg havde bestilt garn til sådan en her. Også for at være med i Henriette Strikker Sludder og Dorte for lige en omgang mere deres strik sammen omkring Rauma Finul. Men den her strikker også ned fra op. Så der er jeg også ude i at tænke i, hvordan kan jeg vende opskriften om. Jeg tror simpelthen ikke, jeg når at slå op til den før en gang i vinter. Så jeg ryger nok ikke med i den der samme strik der. Men jeg nåede at få bestilt garn ved Amrit. Og I kan da lige se farvepaletten, for den tror jeg ikke, jeg viste det sidst. Så bundfarven, det er den der selvfølgelig. Og så skal der alle de der andre farver ind i. Så altså det skal nok blive sjovt, men det er ikke lige nu. Så måtte jeg jo lige trøste mig selv med noget nyt garn. Fordi det havde jeg jo slet ikke købt noget af. Og jeg følger Labiana May. Jeg får hendes nyhedsbrev. Og de, hun laver altså noget håndfarvet garn, som jeg synes er meget, meget flot. Så det skal I da lige se. Lige gør sådan her. Meget, meget flot garn. Holy moly. Hun havde sådan noget rabat på gavekort, så jeg købte nogle gavekort, og så købte jeg garnet. Og den her, den er altså bare fuldstændig ekstra. Så den er der to af. Og så er der de her, som ligesom fader over i noget mere turkis. Den er faktisk lidt mere grøn, end den er på skærmen her. Yes, og hvad skulle jeg så strikke med det? Det er ikke 100% besluttet mig for, hvad jeg vil strikke med den, men jeg har en tanke om, at jeg vil strikke et sjal fra den der bog, der hedder 52 Weeks of Shawls. Den hedder Quicksand. Man kan også købe den som enkel opskrift på Ravelry. Den ser sådan der ud. Hvor jeg tænker, at så kan man fade den fra den ene farve til den anden. Det er et DK-garn, og der skal bruges 4 fed til den lille af størrelserne til den her, til det her sjal. Så jeg har præcis til det sjal, så det overvejer lidt. Og så, snart en kæmpe bunke herovre, så havde de jo også et andet fed, som jeg simpelthen ikke kunne stå for. Jeg tror nok, den skal ligge sådan her.
Og den hedder Cashmerino Physalia. Kittet. Og det her, det er så farverne. Jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge det til lige nu. Det er en Cashmere Merino blend på 433 meter ved 100 gram, så der er ret mange meter, så derfor så overvejede jeg lidt, om det skulle være en kjole, hvor den starter lige med en halskant i den sidste af farven, og så bliver det den der farve, og den der farve, den der farve, jeg skifter lige ud her, jeg skal ikke holde det, den der farve, og så til sidst den der. Altså, det er simpelthen vanvittigt, det de kan lave. Simpelthen så smukt. Forstår det ikke? Lidt nogle gange, så køber jeg så noget meget, meget lækkert garn, for at jeg kan åbne fedene og så prøve at afkode, hvordan søren har de lykkes med at få de her farver. Hvordan har de lagt det på? Altså, jeg ved, at vi er med i de farver i gryder. Og de vist kun har et eller to fede nede i gryden ad gangen, så det i sig selv er jo lidt en kunstart, hvordan man så lægger farverne på samme måde hver gang, hvis man ligesom skal gentage de her farver. Så prøv at se, den her, den har ligesom noget koral der. Den er så flot. Den her farve burde jeg jo sådan set ikke bruge. Men jeg er ligeglad. Fordi den skal jo, der er jo ikke så meget i den, og jeg skal jo ikke have den helt op til ansigtet. Prøv lige at se. Nå, jeg er rimelig stolt. Jeg har jo vist jer en hel masse nu her, som der er meget sådan, hvor jeg strikker efter nogle faste opskrifter, og det er meget sådan, mit hoved har været, og det er ensfarvet meget af det, og jeg kan ikke rigtig rumme så meget kreativitet, og det er jo noget, som jeg ellers egentlig oprindeligt var det jo grunden til, at jeg startede de her strikkepodcast, det var fordi, jeg lavede så meget, jeg selv fandt på, og som jeg gerne ville dele med jer, og inspirere derude. Og lige nu føler jeg ikke rigtigt, at jeg inspirerer til ret meget, fordi det er ikke så opfindt som det, jeg finder på. Mit håb er, at jeg kommer tilbage til det en dag. Men lige nu ser det ikke ud til, at det lige bliver foreløbig. Jeg havde faktisk taget en trøje med ind her, fordi jeg ville vise jer, hvad jeg på et tidspunkt havde lavet. Det er sådan en med en meget høj hals, man kan folde ned, hvis man vil, men man kan også bare crunch den op, og så er den mega høj. Det her er jo egentlig bare, altså jeg har taget en strikkeopskrift, som er ensfarvet med noget stribeforløb heroppe på bærestykket. Og så er jeg selv bare gået amok med bobler, og det her, det er jo noget vævestrik, hvor der så også er nogle rangmasker indover, og skifter farver, mere vævestrik og striber, og kroppen det samme. Så det her med, det er jo også nogle meget forskellige garnkvaliteter, der er valgt her. Det var nogle rester, jeg havde. Der er noget Alafors Lobi faktisk, den sorte her. Og den gule var en, jeg havde fået, som er sådan en total no-name. Og den lyserøde, det er, jeg tror det er noget Sandnes. Noget kos? Nej, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald noget med noget glimmer i. Den blå er vist også noget Sandnes. Men altså, det var så nogle rester, jeg havde fået, som jeg bare havde blandet sammen. Og der var dem, der var, så hvis jeg løb tør, så måtte jeg jo ligesom finde på noget andet.
Sådan noget her kunne jeg godt tænke mig blandt andet, at jeg kunne komme tilbage til, fordi jeg er jo fuldstændig røget af sporet med både at strikke i forskellige garnkvaliteter og blande flere farver sammen og sådan noget. Men ja. Yes. Nå ja, så har jeg jo også, vi var på ferie, og så var vi var på Fyn. Og der kom jeg til at købe noget bisongarn. Jeg siger det som om, at det var jo ret tilfældigt. Undskyld, jeg lige stramler lidt. Men jeg købte noget bisongarn, uspundet, uvasket, råt med grene og dyr og hele pivetøjet i. Jeg kan ikke engang huske. Var det 500 gram for 400 kroner, jeg gav for det. Og så skriver jeg jo til Birte der, eller jeg slår det op og spørger Birte, hvad... kan du lige hjælpe mig med, hvad man gør med det her? Og det har hun jo ikke særlig meget erfaring med, så gode røde dyre. Men jeg fandt en YouTube-video om, hvordan man vasker altså uld, men det var jo så noget foruld, så jeg søgte på bisonuld, og det kunne jeg ikke finde noget på, og det var bare sådan lidt, okay, hvad gør man, okay, altså. Så jeg smed det bare ned i en, og gjorde det samme med det, som hun sagde, og det var møg. Hamrende beskidt. Altså, I drømmer ikke om det. Det var som om, at det her halvdelen af det her uld bare var mudder. Så, og det heller ikke kom ud det hele. Fordi det i den der YouTube-video, der stod der, at man måtte endelig ikke blive ved og blive ved og blive ved. Det er vasket. Det blev lagt til tørre. Og da jeg samlede det op fra den her tørreplade, jeg har lagt det på, så var tørrepladen lige så beskidt som vandet. Nå, men long story short. Jeg har jo nu vasket det, og det er tørret, der ligger i de her poser. Og så har jeg prøvet at karte noget af det. Simpelthen gik jeg udenfor for at prøve at karte det, for at se, om det overhovedet kunne lade sig gøre. Og jeg kan da godt se, at noget af det, Birte, hun sagde, det var, at det er nogle korte fibre, som er svære at styre. Kan lige se. Men jeg fik da sådan en karte til en eller anden klump her, hvor altså, man kan jo se her, der er jo ikke rigtig noget, nogle lange fiber på nogen måde, som der nok, det her, det er måske i virkeligheden hår, som jeg burde pille fra. Det har jeg altså ikke gjort. Jeg har altså ikke siddet og pillet hår fra. Der kommer, hvis der er hår i det her, jeg har ingen skid forstand på det, for at sige det som det er. Hvis der er hår i det her, så kommer det med. Og så må vi se, hvordan det kan blive. I hvert fald, når man lige sådan får kartet det, sådan lige en gang, og vende rundt, og en gang, og vende rundt, og en gang, og vende rundt, og sådan, altså ikke mere end det, så er det ligesom blevet til sådan en uldtot her, man kan have med at gøre. Og så er det faktisk lykkedes mig at lave noget, nogle tråde af det. Og de er sådan rimelig stærke. De kan faktisk godt holde ret godt sammen. Men det er jo ikke på nogen måde... altså, jeg har jo ikke en skid forstand på at spænde. Så det er jo ikke... Det er jo ikke særlig ensartet. Man kan jo se her, så bliver det tykkere nogle steder, så kommer der lige nogle grene med og sådan noget, hvis jeg ikke lige får det pillet fra. Prøv at høre, jeg er ligeglad. Jeg hygger mig. Den her håndten købte jeg i øvrigt på Brande Strikkefestival. Jeg kan ikke huske, hvad hun hed, inden jeg købte den af. Og der var krogen nede i den anden ende. Og så sidenhen, så fandt jeg ud af, at det var nemmere at have krogen oppe i den korte ende, så vi har flyttet krogen. Og så har jeg lavet sådan en lille hak i her, sådan så garnet lige bliver fanget. Så nu kan jeg da lidt bedre finde ud af at bruge den.
Men apropos det der med at lave nogle kreative projekter, så jeg har jo fået lavet sådan en tut, jeg har håndspundet. Og jeg tænkte, man kunne godt lave et eller andet Steven West-projekt med en masse farveskift og farverester og ting og sager, og så kunne man måske godt inkorporere sådan nogle små dutter her. Eller jeg kan lave en flagersleevesvest mere. Vi får se. Lige nu så har jeg bare sådan en lille tut her, jeg kan bruge til at putte ind et eller andet sted. Og som man kan se, så er den ikke tundet med noget, det er bare en entråde. Og jeg tænker, hvis jeg strikker sammen med en mohair-tråd eller noget andet, så bliver den ligesom låst fast i det. Så bliver den jo... Jeg har ingen skid forstand på det, siger jeg bare igen, ikke? Så tvinder man det jo lidt sammen med en anden tråd, hvis man strikker to tråde sammen, tænker jeg. Jeg bliver nødt til at komme på kursus igen, fordi jeg kan ikke huske en dyt af, hvad jeg har lært. Og jeg gør sikkert en masse ting, som jeg ikke burde gøre. Ja. Og så kan jeg da også lige vise jer, at jeg farvede noget garn udenfor i en krukke. Sådan noget solfarvning. Og det her, det er noget Highland Peruvian Highland Wool, sådan 420 meter per 100 gram. Jeg proppede ned i en krukke. Og hvis man vil se, hvordan det der glas så ud før, og altså lige havde lavet den, og inden jeg pillede garnet op, så kan man gå ind på min Hand Dyed For You Instagram-profil, der har lagt billeder op af de glas. Men jeg var gået efter en lidt blålilla tone, og det kan man jo så se, at det er jo ikke rigtig lige blevet til. Det er jo blevet meget sådan afdæmpet, nedtonet. Men så er der alligevel nogle momenter af noget ret spændende her. Af noget, som er sådan lidt blåligt i tonen. Og ellers er det jo egentlig mindgrønt. Og så er der sådan lidt noget, der ligner noget aubergine-agtigt noget. Jeg har ikke vasket det her endnu. Jeg tænkte på, at jeg ville lægge det i noget eddikevand. Og så den der farve er så den flotteste. I noget eddikevand, og så ligesom for at fixere farven lidt mere, hvis nu der er den ikke er helt fixeret. Om jeg kommer til at bruge det nogensinde, det er da et godt spørgsmål. Så kunne det godt være. Altså, jeg tænker i sådan noget, hvor man skal bruge restegarn eller flere farvestrik, så kan man jo altid bruge sådan noget her. Yes. Nu må jeg lige se på mine noter. Tag jeg en tår og drik. Ja, yeah. Jeg har også skrevet nogle andre ting ned. Jeg tror, vi er nødt til at komme lidt ind på nogle private ting nu. Så hvis du ikke har interesse i at høre om det, så siger jeg tak, fordi du så med. Og så ses vi en anden gang, forhåbentlig. Yes. Grunden til, at jeg lige bliver sådan lidt serious, det er, fordi det er faktisk ret alvorligt. Undskyld mig. Det er sådan, at min mand, han har en hjerteklapfejl, og den skal han ind og opereres for nu. Det er en, vi har kendt til i rigtig mange år. Og han er blevet fulgt af sygehuset i mange år, i påsken var vi til vores årlige tjek, eller han var. Og det viste sig, at nu var tilstanden forværret, og det var tid til, at han skulle opereres. Det fik vi så ikke lige at vide til påske, fordi der var jo alle mulige undersøgelser og møder, lægerne skulle holde, og flere undersøgelser osv. Men... en måneds tid siden, eller sådan noget, der fik vi endelig at vide,
datoen for operationen, og ja, det er min uge. Vi er sådan rimelig afslappet, hvis man kan sige det sådan, herhjemme omkring det, og rationelle, og der er kun én vej nu. Han bliver mere og mere træt. Man kan ikke sådan se det på ham ellers, men han bliver mere og mere træt. Og altså, han skal have det lavet, ellers så holder han ikke mange år. Så der er ikke rigtig nogen vej tilbage. Men man laver jo ikke sjov med sådan nogle operationer. Det fylder ganske meget. Altså, folk siger selvfølgelig til os, at de kender mange, som har været det igennem, og det er gået godt for dem. Og det er selvfølgelig også godt at vide, og kirurgerne er vanvittigt dygtige på Skejby. De er igen blevet udnævnt som de dygtigste hjertelæger i landet, så jeg er sådan set rimelig rolig ved det. Men vi ved jo ikke, hvordan den her operation kommer til at gå, og der er risiko for komplikationer, og han kan dø af den. Det tror vi selvfølgelig ikke, at det kommer til at ske, men altså, han skal bare igennem det der, og så får han det meget bedre bagefter. Men det er klart, at der går mange, vi har mange snakke herhjemme omkring det, og hvordan vi tror, vi kommer til at klare det, og hvordan det bliver, og alt muligt, men ingenting ved vi jo andet end dagen det nærmer sig, og det bliver sgu lidt barsk. Der er jo sådan en rigtig masse praktik omkring, hvordan kommer hverdagen til at, hvordan kommer vi til at klare hverdagen, fordi jeg har jo min udbrændthed i mit hoved, som gør, at jeg er ret afhængig af ham i forhold til, hvis jeg brænder sammen, så er det ham, der sørger for indkøb og madlavning og så videre. Så jeg er selvfølgelig også nervøs for, at jeg selv brænder sammen under det her, fordi jeg jo lige pludselig skal række til mere. Også at jeg skal være der for ham. Men også at jeg skal ligge og køre frem og tilbage, og jeg skal være der mere for pigerne og klare nogle flere ting i huset. Og det er også derfor, at jeg siger det her, fordi at altså, alt mit strik, det kommer lige nu til at være sådan noget trøstestrik, nem strik, noget. Altså, der kommer sgu ikke ret meget kreativt fra min hånd. Det tror jeg ikke, og afhængig af, hvordan det hele går, så kan jeg også være bekymret for, om jeg overhovedet kommer i gang med at på det igen. Fordi der kan jo godt gå lang tid, inden at man kan finde noget overskud til det. Så jeg ved ikke helt, hvordan mit strikkeliv eller den her podcasts fremtid lige bliver. I hvert fald de næste mange måneder. Der kan jo gå et halvt til et helt år, før at man er helt på benene efter sådan en operation. Ja. Det er sgu mærkeligt. Det er også mærkeligt bare at sidde og snakke om det på den her måde her. Ja. Men jeg synes bare, at det var vigtigt lige at sige det, fordi at så er I også ligesom med på, hvorfor det er, at ting kører lidt træt her. Ja. Ellers så har vi jo sådan set haft en ret god sommer. Vi har ikke rejst nogen steder af samme årsag. Vi har været ret presset i foråret og tænkt, at vi havde slet ikke overskud til overhovedet nærmest at få planlagt noget sommerferie, men vi lykkedes der at få booket et sommerhus i Bogense og var afsted der, og det var rigtig godt. Vi fik noget godt familiekvalitetstid sammen. Vi var ude at bowle og
Vi gik med gik tur med alpakaer med pigerne, og vi fik spillet en masse Uno. Vi var i H.C. Andersens hus. Ja. Det var egentlig ikke, fordi vi fik lavet sådan vildt mange ting. Men det havde vi heller ikke behov for. Jeg havde flere dage i sommerhuset, hvor at jeg brændte sammen og måtte trække mig og ligge under dynen. Men det er jo sådan, det er, når man, jeg er mere på i sommerferien med mine piger, og så bliver jeg bare hurtigere udkørt. Så, men vi har haft en god sommer og lavet mange ting tæt i familien sammen. Og det har været rigtig dejligt. Og nu ved selve operationen, der har vi booket et hotelværelse lige over for indgangen til sygehuset, hvor min mand kommer til at være, og så vi kan være tæt på ham, uden at jeg skal heller ligge og lege chafut fra Skyby i Aarhus til Horsens hver dag. Det kan jeg simpelthen ikke. Så, og pigerne, det bliver dejligt at have pigerne tæt på, og vi kan være der sammen med hinanden og hjælpe hinanden igennem det her. Vi er meget tætte i vores familie og passer meget på hinanden, og det er super skønt, at vi har hinanden til at støtte, når der er nogle ting, der er svære. Så, ja. Jeg tror, jeg vil stoppe for nu, så jeg er sikker på, at jeg kan få klippet det her sammen til et afsnit og ikke flere dele som sidst. Og jeg håber, du nød at så med. Hvis I har lyst til at kommentere noget, så er jeg meget glad for det. Og så er efteråret jo bare på dørene lige om lidt. Sommeren er tæt på at være slut. Så jeg håber bare, at I får en rigtig god sidste sommerdag og et rigtig godt efterår. Og håber, vi snakkes.